i gang. Skal jeg få på et emne? Har du nogen idéer? Ja, altså jeg læste lidt i den her avis. Der er en artikel om stress. Kunne det ikke være en mulighed? Det er ikke helt dumt. Hvad så med præmissen? Altså jeg må indrømme, at jeg skulle aldrig rigtig fattet det der med præmis. Du ikke bare lave film, og så finde præmis bagefter. Altså, du ved jo godt, at Jørgen bliver fucking sur, hvis ikke har en præmis at starte. Men han finder ikke ud af det. Nej, måske rent. Uden quiz. Fedt. Handling. Nogen idéer? Jeg tænker, vi har en mand, der hedder Stress. Men han vil ikke selv indse det, og det ender så med at fucking fuldstændig op til sidst. Det er godt. Det kan jeg godt lide. Hvordan kommer vi i gang? Anslaget er filmslutningen. Det virker altid. Det er ikke dumt. Jeg tænker vores hovedperson, stresset, han dør. Starttagspause. Begravelse. I en kirke. Ja. Vi starter med en titel ned ad kirketårnet, og så klipper vi til afdødes kæreste, som så græder, fordi man keder det. Og så siger præsten, af jord er du kommet, til jord skal du blive. Det går den sige. Det kan jeg meget godt lide. Men hvordan kommer vi rigtig i gang med historien? Det er åbenlyst. Vi skifter til en scene om morgenen, hvor vi ser om den dag, han dør. Okay, så vores hovedperson, lad os kalde ham Carsten, han ligger søvnløs i sin seng, og vækkeuret ringer. Det starter en rigtig lortemorgen. Hvordan det? Jamen, han er distræt og stresset ved morgenbrød, kigger lidt af avisen, det slår ud for ham, han kan ikke fokusere, så hælder han kaffe på sin cornflakes og siger, ej, for helvede, hvor dum, mand! Ej, din klovn. Er det lidt for tidligt for dig, skat? Det er godt, det kører vi med. Jeg har idé til setup og payoff. Kæresten tømmer skraldespanden, uden Carsten selv. Ja. Og payoffet, det bliver så, at Carsten han hælder den spolerede morgenmad på gulvet, og det ser Kæresten. Fuck. Hold da op, du er da vist godt nok træt. Jeg er ikke træt. Jeg er bare fucking travlt. Vil du ikke please rydde op efter mig, så jeg ikke kommer sent på arbejde? Jo, selvfølgelig. Tak. Og så skider han bare. Nå, jamen så farvel da. Det er kanon. Men skal vi ikke droppe transporttiden hen til arbejde? Jeg synes sgu aldrig rigtigt, de fungerer alligevel. Nej, de er altid røvsyge. Ud med transportseneren. Klip direkte til arbejde. Jamen, hvad fanden laver Carsten egentlig? Hvad fanden laver han egentlig? Er han ikke bare sådan en kontortype? Sådan med slips og sideskilling. Ja, lige præcis. Okay, så jeg forestiller mig, at Carsten sidder på sit kontor med en masse papirer på sit bord. Og han har så mega travlt, at når telefonen ringer, så når han kun at sige, ja, jeg har mega travlt. Ja, lige præcis. Han er sådan virkelig, virkelig stresset. Så han opdager slet ikke, at chefen kommer ind og siger, Carsten? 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 Hvad? Er du okay, Carsten? Ja, jeg har det fint. Jeg er bare så koncentreret med mit arbejde. Altså, du arbejder altid så hårdt. Kan du ikke komme ind på mit kontor et øjeblik? Og på kontoret siger chefen, nu skal du høre, Carsten, der er opstået en ledig stilling i regnskabsafdelingen, som jeg gerne vil tilbyde dig. Det betyder naturligvis større ansvar, længere arbejdsdage, men samtidig er lønnen også markant bedre. Er det noget, du kunne finde interessant? Og Carsten, han lever jo i ren selvbenægtelse. Præcis, så han siger bare, det lyder fremragende, det vil jeg meget gerne. Så er det en aftale. Og nu er filmen knækket for Carsten. Rest in peace. Rest in peace. Ja, det er godt. Det er så virkelig godt. Den tager vi Carsten. Sådan. Det er det, vi laver. Men hvad så med præmissen? Hvad med noget med, at man skal lytte til sin krop og sig selv? Jamen, hvorfor gør Carsten så ikke det? Ja, altså hvorfor er han egentlig så handlingslammet i forhold til sin tilstand? Altså hvis vi nu havde haft en præmis fra start, så kunne vi have sørget for, at parret var i økonomisk krise, så han blev nødt til at arbejde. Ja, der går nok mange løs ender. Han er egentlig heller ikke særlig sympatisk. Og man føler engang med ham til sidst, da han dør. Nej, men der er du ret i. Men jeg tænker, hvad så med den her præmis? Altså det er umuligt at lave en perfekt film med en determineret handling uden præmis fra start. Ja, men det er lidt et paradoks, er det ikke det? Altså hvis kravet for en god film er, at man skal have en klar præmis fra start, og man så ønsker at bevise det, så er man nødt til at lave en film med en masse løse ender, for ligesom at komme frem til, at præmissen rent faktisk er nødvendig. Ja, eller gør man det?